Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave den her anmeldelse af iPhone cover til 4S'eren. Og man kan se, at her på bagsiden, den er meget ru, og her på forsiden, den er meget glat. Så det gør sådan, at telefonen nemt og enkelt kan falde i. Og det fedeste ved den her design, det er, at den er meget enkelt og meget nemt at gå til. Og faktisk, man kan næsten se baggrunden på den her telefon også. Så den er rimelig fin. Den her telefon, den kan fås på iunivers.dk, som er linket nede i beskrivelsen, så jeg håber, I kunne lide den her video. Vi ses det næste gang. Peace!